Vi burde være dejlige her. Nej. Det vil jeg sige. Melnik. Åh, oh, det er det kan man ikke om, det der. Åh, oh, 85 en granage. Malo og Merlot. Du siger bare, det er en elogik. Hvorfor står der her? Der står O'Reilly's Early Melnik P85 procent. Så er det granage noget, det er noget, de falder over for resten. Hvad er Early? Early Melnik? Hvad er det? Jeg tror, det er en kvindefast lidt. Ja. Morten, lad os få det her plaster af. Skal vi kalde det en? Jamen, den skal ind herinde. Jo. Så starter vi herfra. Godt. Hvad er det, du bruger det? Det var Malo og Mavrot. Nå, Mavrot. Mavrot. Nå. Ja, lige nu. Goddag og velkommen til Wine Factory. Morten sidder her ved min side. Ja. Far ud mod øst. Igen. Far imod det dejlige land med B. Ja. Hvad? Bulgarien. Nu sagde du D. Nej. Bulgarien. Bulgarien. Nye vinhus har, som importerer bulgarisk vin udelukkende. Ja. De har sendt os en udvalg her. Så nu skal vi igennem tre røde vin derfra. Lad os prøve. Lad os, vi tager dem bare, som det kommer. Det er det, vi gør. Med den første her. Ars. Det er 2013. En blanding af Malo og Mavrot. Mavrot, som lyder som, som en terrorist i, i 24-7. Ja. Nej, 24-7 er fattet. 24 timer. Ja, 24 er altså bare Jack Bauer. Ja. Mavrot. Jeg er sikker på, at det næsten har været en, der hedder Mavrot. Nej, det tror jeg ikke. Godt. Det dufter, det ligner endnu en gang, så er Bulgarien ikke de bedste i verden til ligesom at designe deres etiketter, fordi det ligner virkelig noget, der er løgn. Ja. Men lad nu det være, og lad os kigge på det her. Det dufter en, faktisk. Sejt nu. Ja. Den første er økologisk, og har, det er sgu den her, de her to er økologiske, ja. Og har endda EU-mærke. Gud. Ja. Så de er certificeret? Ja. Hold da op. Ja, så er de bedre til papirarbejde, end at lave etiketter. Ja. Det er dufter okay. Det gør det. Der er, det er der fart på frugten, ikke? Ja, det er okay, men der er også lidt, der er sådan lidt lakridset, der er lidt... altså, lakridsen går meget gennem, synes jeg. Men sådan en sød lakrids. Ja, men der er også en lille smule, du ved, asfaltsarbejde. Ja. Det er en lille smule, der er faktisk en lille hint af Nebbiolo. Det er jo godt. Det her. Ja, ja. Men kun et lille hint. Ja. Kun et meget lille hint. Det er faktisk kun den der asfaltsarbejde. Det, jeg kan egentlig godt, jeg synes faktisk, det er meget godt. Altså, det er ikke sådan helt tubt. Hold da. Ja, vil du vise mere? Jeg får lige en lille smule alkohol i næsen der. Hui! Okay, struktur. Eller nej. Den er så tung. Syren er ikke super høj, synes jeg. Nej, men alkohol er til gengæld høj. den er lige pakket så super godt ind. Nej. Det er absolut, altså jeg synes faktisk, at næsen er ret lækker. Ja. Den har noget. Altså når jeg går til at sige, så får jeg mig tilbage til vores Bammersby Korsør, og så når jeg snakker. Ja, ja, nu kommer det. Nu bliver det en anekdotetid, det her. Så snakker jeg, så tænker jeg nytårsaften og så. Du ved, heksehyl og alt muligt pis. Ja. Ja. Det er det, du får ud af den? Ja. Heksehyl? Ja. Okay. Raketter, okay. Jeg synes dufter ret lækker faktisk. Ja. Det kan jeg godt. Men altså smagen, det første man får der, det er alkohol, og det er sikkert lækker. Prøv lige. Ja, det er godt stikket ud, men jeg synes ikke, det er så slemt, som du siger. Det er relativt langt, jeg finder det. Jamen altså, det smager, jeg synes faktisk, altså jeg er overrasket over, at det er så grimt et kendt problem, at det kunne lave så okay en vin. Ja. Udover, altså jeg synes virkelig, jeg synes alkohol, den stikker. Ja, den sidder. Ja. Og det irriterer mig lidt, fordi den er ikke sådan, altså selvfølgelig når man er mad, det vil dæmpe den, men det laver ikke om på, at vinen har en lille vibe der, synes jeg, i min verden i hvert fald. Nok så om den, altså igen, rød tråd, smagen, altså næsen går igen i smagen, det der krisset,
Det har lidt der, noget violblomst, noget igen asfaltet, dyb, mørk karakter. Og så kommer det der måske lidt blommet frugt indover, som så ikke hører til Nebbiolo overhovedet. Det er jo heller ikke, men det er, der er bare lige nogle små ting, man ligesom lige kan ligesom pege lidt på Nebbiolo. Men det er slet ikke derhen, vi er overhovedet. Nå. Det må jeg endelig ikke tro. Stort svært, man får skruet det her. Ja. Så vi er også i... Fik jeg det her blind, så har jeg sagt, det tager den 100%. Ja. Godt, Morten. Hvad skulle du have? Ja. Det er sgu, det er meget sjovt. Lækker. Ja, 55. Ja, det er sgu okay. Det er fint. Så hopper vi videre her til Orbelus. Ja. På med Nick. Nej, vent lidt. Jo, med Nick Brun, står 85, og så resten er Grenache og Petit Verdot. Ja. En 2013 igen. Ja. Lad os kigge på det. Lad os kigge på og se, hvordan det er. Lidt kønner etiket. Lidt kønner etiket, ja. Den er sådan relativt anonym, ikke? Ja, det er der er ikke... Ja, det er sådan, ja. Det er okay. Anden næse. Mere sådan... Mere blød rund. Mere floral. Mere sødmefuld næse. Jeg ved godt, sødmefuld næse giver ikke mening, men alligevel får man de der associationer til det, sådan ja. Sød, mere sødmefuld, rund, blød frugt. Tobakket. Ja. Ja, der har vi måske skiftet den der klare lakrids ud med en lille smule mere pibetobak eller noget. Måske lidt vandpibe, den der. Det synes jeg egentlig er... Det er okay. Det er okay. Det er sat sammen. Ja, meget tiltagende. Ja. Ja. Ja, ja. Så man så godt snakker gris i smagen igen. Det har meget masser af gris, men altså smagen der sidder tilbage nu, det er sådan den der rollerkris. Ja. Der sidder når man er inde på curfew, ikke, og får hvis man lige skal køre Københavns bedste cocktail bike. Få nogle faithful lakrids, den der man sidder der og naver på den der lakridsrod, det er det her man får. Ja. Hold da kæft, mand. Jeg sidder faktisk og faktisk synes, det er under. Ja, det er sgu meget lækkert. Det er ikke et dårligt sted. Jo, der er nogle paralleller i forhold til før. Alkoholen kontrolleret. Jeg synes ikke, at vi snakker meget lakrids, så tænker man tit sødme, lidt varmt. Det synes jeg heller ikke, vi har, men jeg synes egentlig, strukturen er fin på det. Det klarer vi i den mere voluminøse afdeling af vinen. 14,8%. Ja, det er de pakket bedre af. Det er de pakket bedre af den her. Den står ikke lige så meget ud. Den har noget mere sødme i frugten. Mm. Helt klart. I smagen og næsen. Har det der vilde lakrids. Næsen var det mere tobak. Der kommer altså nogle ting. Det er sgu meget godt. Hvad koster det der? 100 hvad? 114 kroner. Ja. Det synes jeg er hederligt. Ja, det synes jeg egentlig også okay. Det synes jeg er fint nok også. Ja. Det er super interessant. Der jeg tror, det her det er noget, som vi appellerer til rigtig mange, der mangler med. Ja. Tror det her bedre end det? Ja, men altså der igen... Jeg tænker ikke vinnørder. Nej, men jeg sidder mange gange en lille smule for. Men jeg synes, der har noget ikke faktor. Ja. Det synes jeg ligesom er trækket også. Så. Yes. Så er den sidste her. Jo. Der begynder vi altså at gå lidt op af rangstien. Vi har broderede roser. Vi har en international bureau 100% Cabernet Sauvignon. Ja. Vi har 2013 igen. Ja, jeg skal ikke snydes her. Jeg fik for meget. Jeg er vild med den der broderede rose, de har gang i. Nå kæft, den er grim. Og her der reklamerer vi jo så også med, at vi er premium oak her. Ja. Det er ikke de der skide fyrstave fra Slovenien. Det er premium oak. Det er premium oak. Nej, Slovenien er jo lige okay. Ja, det er det faktisk. Og altså, næsen, det første man tænker, ja, det har set et E3. Ja, det har set et E3 før. Det er fuldstændig rigtigt. Altså, få den bare på næsen. Ja. Det er meget i det her. Jamen, det første jeg vil sige, det her kunne godt være Spanien. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Jeg er fuldstændig enig. Også fordi det er så tykt, ikke? Altså, ja.
nedenunder så ligger der noget, så ligger der noget mælkeprodukt. Ja. Der ligger der ligger et eller andet sådan surmælk. Ja. Enten så har man forsøgt at skjule en virkelig mislykket overgang, men holder jeg fuldt fad, fordi det er underligt. Det er lidt underligt mismatch at have det der fede karamelliseret, eller karamelliseret, okay. Men have det der fede vaniljefad, intense træsmag, og så have noget, der dufter sådan af sur mælk. Det er sådan A38 her. Det er fandme underligt. Det er... Men jeg tænker, det er jo en relativt klassisk cabernet note med det produkt her. Jeg vil til hver en tid heller drikke. Godt. Flot analyse, Morten. Ja, sådan er jeg. Nej, jeg synes bare her, der får det, at jeg havde mistænkt, lige da jeg så den flaske, så havde den bare, hvor der bare står Premium Oak Limited Edition. Så havde jeg bare, altså, man ved bare, at det her, det har fået for meget fad. Ja. Fordi der er noget, der er nogle producenter, der måske er gået for meget op i, at det her, det skal bare have en ordentlig bang fad. Og det er jo bare ikke, altså fad er jo bare ikke, det er jo ikke, altså vin uden fad, det synes jeg er ret kedeligt de fleste gange, lad os sige 85% af gangen. Men vin med for meget fad, det er bare dårligt 100% af gangen. Så, altså, det smager da godt, og så smager videre, men, godt, men det, jeg synes ikke, det er, ej, jeg synes sgu heller ikke, det er lidt kedeligt. Ja, det er for mig. God analyse, Mark. Nej. Og jeg synes, der er meget sådan, det er ikke sådan et, du ved, spansk brunkage lækkerhedsfaktor på den måde, som godt kan blive kvalm, men trods alt er lækkert i små doser. Det er det jo heller ikke helt. Nej. Der er fad, men kun lige akkurat fad nok til, at vi har kvalt frugten. Den, altså kedelig, synes jeg, er et fantastisk godt at bruge. Jamen det er det faktisk, fordi du har fad, du har en frugt, men den er ekstremt indimensionel. Godt Tobias, han ikke er med her, fordi... Når du går da grædt. Der havde jeg ikke meget at sige til. Ikke så super komplet. Jeg synes, det smager ikke dårligt, det er bare... Nej, det mangler lidt. Det mangler. Altså, den jeg er sgu sådan lidt på ved. Jeg kører lige den her. Ja. Hvor mange point skal de have, så? Jamen, midterniveauet, midteren, den får mest af mig. Helt sikkert, den kan vi godt snegle op på en... den er sgu tæt på 90 eller noget. Godt. Det er 88. Ja. 87 måske. Ja. 87. 88. 89. 90. Det vil jeg gerne være med på. 87, 88, 90. Det smager sgu godt, det der. Det er lidt sygt. Nej, hvor der var den her skal ikke have mere end den. Der var alle konstrakt. Ja, det kan godt være, den er kedelig, men... Ja, det er nok. Altså, fordi at den her den har den der alkohol... Fordi vinen, den er bedre end den her, synes jeg. Ja. Et eller andet sted, faktisk. Mm. Men den har bare den har sådan en fejl i vores mund. Skal man sige 87 til de to, og 90 til Opelius. Det lyder sådan helt gudagtigt. Ja, det synes jeg. Godt. Skal vi have 90, så det er sådan for meget, men altså... Skal vi være glade? Ja. Skal vi være... Altså, jeg synes, den har nogle interessantighedsfaktor. Prøv det. Hvis jeg har lyst til noget, så noget bulgarisk, så jeg tager den her ud af dem her i hvert fald. Ja. Jeg kan det godt købe. Ja, det må være det meget. Godt. Jeg tror sgu ikke, at vi kan blive helt lidt længere. Tak fordi I gad at sende. Ja, vi kigger på noget mere østeuropæisk. Så noget Malik. Måske næste gang, det bliver mere øst. Måske næste gang, det bliver... Er der nogen sådan noget tyrkisk? Jeg kan ikke huske det. For Ankara. For udkanten af Ankara. Jeg kan ikke den dag. Det kan jeg godt. Jeg finder mig lige for udkanten af Ankara. Held og lykke. Tak. Skål. Skål. Hej, hvad